Så jeg håber, I er klar til at se rigtig godt imod ham. Han er skide sjov, mine damer og herrer. Her kommer Simon Tang! I kan også godt se, at jeg er blevet klippet, eller hvad? Jamen, I har ret. Det har jeg. Jeg er blevet klippet, og det er jo der, I er lidt mere op at køre over det, end jeg er. Men det er da fedt. Jeg har brug for det, fordi jeg har det forfærdeligt, hver gang jeg er til frisøren. Det har jeg virkelig. Altså, jeg ved ikke, om jeg har tænkt over det, men hver gang jeg er til frisøren, så går det op for mig, hvor grim jeg egentlig er. Jamen, jeg kan se, at der er også nogen af jer, der kan genkende det. Det der med, at man sidder bare og stiger sig selv ind i et spejl i en halv time. Hold kæft, der går nogle ting op for en. Jeg sad bare og tænkte, nej, hvor er det grim. Gud, hvor er det grim. Fy for sat, hvor er det grim. Jeg fik sådan lyst til at kigge væk. Men det må du ikke, for hvis du kigger væk, så har frisørerne sådan med at føre hovedet tilbage igen. Altså, det er som om, de siger, prøv lige at kigge. For jeg kan heller ikke redde det lort her. Du er selv nødt til at følge med. Så, ja. Men det er rigtigt, hvad Simon siger. Jeg er lige jysk dreng. Jeg bor til daglig i Aarhus i min egen lille lejlighed. Det er fandme hyggeligt. Bor alene. Endelig. Uden kæreste, uden roomies, bare alene. Jeg elsker det. Men problemet er, når man bor alene, det er, at man skal deale med alle problemer selv. Og det er jeg så ringe til. Eksempelvis sådan noget om at klage over sine naboer. Det kan jeg ikke få mig selv til. Det der med at gå op og banke på og bede folk om at skrue ned. Jeg kan ikke få mig selv til det. Også fordi det er gået op for mig. Jeg har ikke nogen gode argumenter. Men det har jeg ikke. Det lyder dumt, hvis jeg går op og banker på. Hej. Er I ikke søde at skrue ned? Det er bare... Vi er altså nogen, der hverken studerer eller har fast arbejde, så jeg har planer om at sove længe igen i morgen, så hvis I lige... Det kan jeg jo ikke, vel? Men der er heldigvis mange, som hænger sådan en fin seddel op nede i opgangen. Det synes jeg, man skal gøre. Det er god stil. Men der hang lidt sjov seddel på et tidspunkt. Der hang en seddel, hvor der stod, at der blev holdt fest. Og hvis vi synes, de larmede for meget, så var man velkommen til. Kom op, bank på, bed dem om at skrue ned. Det har vi slået fast. Det kunne jeg ikke finde på. Så står der så også, men også velkommen til at komme ind og få en øl. Det kunne jeg godt finde på. Jeg overvejede lidt at gå op og banke på, så komme ind og få den øl. Gå og sippe lidt til den. Og så lige gå over til deres anlæg og skrue lidt ned. Sådan der. Så hopper jeg ned til mig selv igen. Tak for øl, jo. Også bare sådan noget som at lave mad. Det kan jeg heller ikke finde ud af til mig selv. Jeg sejler på det punkt, så jeg bestiller rigtig meget mad. Det gør jeg. Fra Volt. Kun mad, ikke sexlegetøj. Det ved jeg ikke, om I har set. De begynder at bringe sexlegetøj ud. Det er fandme spændende. Jeg har ikke bestilt derfra, for jeg forstår ikke, hvornår er det, man har så meget brug for sexlegetøj, at man tænker, jeg ringer efter det. Nu! Jamen er det ligesom med maden? Man kommer hjem en eller anden sen aften, står helt smadret efter arbejde. Og står, hold da kæft, mand. Jeg overgår ikke at lave noget selv i aften. Jeg tænker at bestille ude, skat. Så det er kun mad. Det er kun maden, jeg bestiller. Det er det virkelig. Og det er lidt pinligt at indrømme så meget mad, som jeg bestiller. Fordi mange af mine kammerater, hele min omgangskreds, de er bare gode til at lave mad. Det er sådan, de damper lige nogle muslinger på en tirsdag. Og jeg tænker, hvad fanden sker der her? Altså, lyder lige en specialøl til. Ja, okay, la-di-da. Ja, men det er jo bare mega voksent og fint. Lige at kunne sætte pris på en øl, der smager grankogle. Jamen, jeg er slet ikke med. Også bare navnet. Special. Det har sådan en negativ klang, har det ikke det? Jeg siger bare, at i min folkeskole, der havde vi en specialklasse. Og det var der ikke nogen, vi smagte på. Det må jeg indrømme. Altså, de åd til gengæld en grankogle en gang imellem. De var lidt underlige derovre. Men jeg sejler i et køkken. Jeg er så ringe til at lave mad. Altså, hold kæft, mand. Og jeg har så meget respekt for jer, der er gode til det. Der bare kan freestyle i et køkken. Der bare kan stå og rive ting ned. Jeg så på et tidspunkt en, ikke? Han var ved at lave chili con carne. Så lige pludselig, så putter han et stykke mørk chokolade ned i gryden. Ja, der er nogen, der nikker. Det gjorde jeg ikke. Jeg stod sådan, Michael, du tabte noget ned i... Jeg tror lige, der røg noget ned, der ikke skulle der. Jeg tror, det er sådan, det er sket. En er stået og spist noget, så bare tabte det ned. Nå, så er det sådan, det bliver. Det er også sådan, den syltede agurk er endt i cheeseburgeren. Det er altså også bare en, der har tabt den der, og nu er den der for evigt.
Hvad laver den syltede lort i vores burger? Nu gider vi ikke have den mere. Nej, ja. Det er fandme ulækkert. Det er virkelig det er jo sådan en slatten kondom, man skal tage ud og så smide videre. Det er fandme klart. Ej, se sådan et glas syltede agurker i supermarkedet. Man mister appetitten. De ligger der og svømmer rundt. Hvorfor skal vi gå og kigge på det? Hvorfor skal det være gennemsigtigt? Hvorfor skal det være på glas? Der er en grund til, at torskroven det er på dåse. Få det lort ned på dåse også. Og nu ved jeg godt. Ja, jeg ved godt. Jeg ved godt. Jeg ved godt, jeg kan godt se, at det er jer, der ikke klapper. Der ved godt, der er nogen her, der godt kan lide syltede agurker. Ja, og til jer har jeg bare at sige, I er fandme klammerøjne, syltede agurker. I kan bare pikle af. Jeg hader jer. Men jeg prøver at gøre mig umage i køkkenet en gang imellem. Det gør jeg virkelig. Men det må jeg også skulle lægge genkende til. Hvis man skal lave noget, der er sådan lidt ekstra, noget, der er sådan lidt fancy, så skal man bruge alt muligt, man ikke har. Jamen, det er ikke rigtigt. Jeg fandt en opskrift, der bare startede med, find din tærteform frem. Jamen, hvorfra? Altså, jeg kan jo ikke være med på det niveau der. Og hvis ikke man har estragon, eller hvad fanden det er, der skal i, så går man ud og køber det. Kom hjem, læser opskriften. Så skal der lige en knivspids i. En knivspids, nu har jeg købt en hel pose af det lort. Så er man nødt til at tage den pose og stille op i skabet og sige, ja, vi ses aldrig igen, hej hej. Du kommer til at dø derinde sammen med alle bouillon-terningerne. Kan du have det? Alle har sådan en skab ikke med alt muligt, de aldrig får brug for igen. Og når man i sjældent gang åbner det, så vælter det bare ud med sovsukulør og vaniljestænger og brun farin og bananfluer og det ene og det andet, altså. Men jeg prøver at gøre mig umage. Det er bare tit opskrifterne, jeg går død i. Fordi det ved jeg ikke, om jeg har mærket. Men jeg synes, der er mange opskrifter, der er sådan lidt flabet formuleret. Der er sådan lidt utålmodigt. Det er som om, det har stået der 7 gange. Jeg har bare ikke valgt at gøre det. Jamen, det er lidt som om, det er min ekskæreste, der har skrevet de opskrifter der. Hvor jeg fandt en opskrift, hvor der bare lige pludselig stod, tænd nu ovnen. Så har det sådan lidt slap af. Jeg vidste ikke, jeg skulle tænde ovnen for nu. Hvad fanden er det for en tone at sige det til mig i? Tænd nu ovnen. Så tænder man ovnen sådan lidt surt. Læser videre. Sæt så fadet ind. Nu stopper det her. Man skal ikke finde sig i at blive talt på den måde der. Første gang det står der, altså. Sætter man fadet ind, smækker lågen. Læser videre. Får sat de hylder op. Så er det jo min ekskæreste, der har skrevet det lort, altså. Var I også så nogen, der havde kærestesange med jeres ekskærester? Nej, heller ikke mig. Jeg fatter dem ikke. Jeg fatter dem ikke. Ej, det er fandme for meget, ikke? Altså. Ej, jeg kan da huske, da jeg gik i gymnasiet, der havde jeg en kæreste. Og vi gjorde meget af det. Vi slog sange op på hinandens Facebook-væg. Så alle kunne se det. Lige en anden kærlighedssang, og så, jeg elsker dig. Kan I smage bræksmag? Det gider man da ikke se på. Men jeg kan huske en speciel sang, jeg slår op på hendes Facebook-væg. Det er en sang med sanger Lou Reed. Lou Reed, fantastisk sanger fra 70'erne. Han har lavet en meget, meget smuk sang, der hedder Perfect Day. It's such a perfect day. I'm glad I spent it with you. Ja. I kan stadig smage det. Det er fandme klamt. Det går så senere op for mig, at den her sang, Perfect Day, det er en kærlighedssang. Problemet er bare, den handler om kærligheden til heroin. Altså, jeg var slet ikke så romantisk, som jeg troede, jeg var. Og jeg har ikke prøvet heroin. Jeg har aldrig taget det. Så jeg ved ikke om heroin og min ekskæreste, om de minder om hinanden. Jeg tror det ikke i hvert fald. Jeg har i hvert fald ikke hørt om heroin, der selv lige foreslår at holde en pause. Det har jeg bare ikke. Men alle parforhold, de har sådan en det er vores sang, sådan en kærestesang, sådan en, man lige bonder over i starten. Og I skal fandme tænke jer om. Man skal tænke sig om, hvad for en sang man vælger, fordi man skal ikke vælge en sang, man godt kan lide. Det skal man ikke. Vælg en sang, I ikke kan lide. Vælg en sang, I godt kan give slip på. Fordi hvis forholdet ender dårligt, så kan man godt give slip på den sang. Hvis man hører den igen, så bliver man jo ked af det. Derfor presser jeg meget på med min kæreste lige nu, med en sang, jeg godt kan give slip på. Lady Gaga, Alejandro. Den behøver jeg ikke lige her.
behøver jeg ikke lige høre igen. Det er da bedre end Bad Romance, det må I sgu da give mig. Det kan man selvfølgelig også, hvis man ved, det er et forhold, der er på vej i skraldespanden, så bare vælge en sang, der antyder det fra starten af. Sådan noget suspekt, hvem er en kælling? Det vil også gå et eller andet. Men tænk jer om, hvad for nogle sange I vælger. Det skal I virkelig. Man skal ikke vælge sådan en festsang, sådan en, der bliver spillet til fester. Sådan noget Sean Paul. Temperature. Det vil være forfærdeligt at have valgt den sang. Forestil dig at stå til en fest, hvor det skete. Altså, man vil bare stå over hjørnet og begynde at græde. Og synge lidt med. Well, woman, the way the time cold, I wanna be keeping you up. I got the right temperature to shelter you from the storm. Oh, Lord, gotta get a right to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh, oh. When you roll with a brother like me, cause there is no other. No need to talk around here, just park around here, keep it undercover. I am fascinating in a bleam, I'm a fascinating in a blouse, I'm a wild discover. Everything but you, baby girl, can we hear, baby, it's a... Well, woman, the way the time cold, I wanna be keeping you up. Prøv at forestille jer at stå til en fest, for det skete. Hele festen bare stå og tænke, hvad fanden er det, der sker for ham derovre? Han kan hele teksten til Temperature. Hvad fanden sker der? Og held og lykke til TV2 med at putte undertekster på det der. I har været en fornøjelse optaget for. Tusind tak skal I have. Hej, hvor søde. Tak. Simon, tak! Fuck, hvor er han god, hva'? Det var kraftedeme vildt, det der. Jamen, han er fantastisk. Han er kraftedeme sjov.